samme antal point. Det er CBS, og det er Rødby Uddannelsescenter. De får 10 point hver. Og dermed har vi 2 skoler til finalen senere i dag. Det er CBS og RUC. Hvad med fedt, at vi er i finalen nu her? Skal vi lige have styr på det sidste træners præsentation, så vi er klar på deres spørgsmål? Jeg har en halv time. Vi skal lige have sat produkterne i maskinmatrixen her. Ja. Altså vi skal prøve at definere meget tydeligere, hvor Pringles og alt det, hvorhen de ligesom ligger i matrixet. For der kommer altid sådan nogle spørgsmål fra juryen i finalen, tror jeg. Jamen det er super præstation, når vi så er færdige. Skal vi lige øve det igennem en gang mere, før vi skal præstere? Okay, det vi gør. Vi er når vi sætter Pringles her, og Ariel her. Ja. Hvis jeg gennemgår modellen hurtigt, så... Hvad gør du? Jeg laver PowerPoint færdig. Det gør du? Jeg har taget en situation, der brænder lige ud, hvor meget de skal investere i det. Du skal lave den der Pirko færdig også. Er I klar? Du var inde og se CBS. Er de gode? Ja, de var rigtig gode. Det var de. De er rigtig skarpe. Tror de er bedre end os? Det er jeg bange for. Men hvad ved jeg? Jeg er jo bare chauffør. Jeg tænker bare på, hvis de er bedre end os, så bliver vi jo nødt til at sabotere dem. Altså jeg tænker, vi bliver nødt til at vinde. Jeg har nøglen, så skal vi bare låse dem ind. Deadline til CBS Case Competition er nu nået, og hvis CBS-holdet ikke dukker op inden for de næste 2 minutter, så er de ulukket, og det vil sige, at RUC vil blive vinderen for årets Case Competition. Jeg er bange for, at jeg bliver nødt til at tage den beslutning, at... Hvad sker der med CBS Case Competition holdet? Slipper de nogensinde ud af øvelokalet? Og kan det virkelig passe, at RUC overtager CBS? Se med igen i uge 9. Week 9. Uge 9. Hvor vi offentliggør det sidste afsnit.